Jo, her kommer Jesper G. Florin Hansen, the Mr. Flying Super Kid, on the spot. Jeg lader baglæg fandme. Jeg lader det baglæg fandme. Jeg kan bare lave baglæg fandme. Nej, men jeg baglæg fandme. Og nu er jeg lavet fordel fandme. Men først vil jeg præsentere en sang, som der hedder Olga Polka, som er nomineret den bedste video på YouTube. Først starter du med at sige, for jeg har en hest, den er hele dagen. Hun hedder Olga. Hun er lige sagen. Jeg elsker at flette hendes hår, selvom jeg holder på. Ja. Og dejlige Olga. Okay, er I klar? Det var en sidste stunt. Og det der. Okay, jeg vil lade bare fortælle dig. Det bliver meget, meget farligt, den her. En farlig reaktion på virkeligheden. Jeg tager lige en bukser op, ikke? Så gør med den her. Rolig. Ja. Hvad så siger jeg så? Det er sjovt, det her. Hvad siger jeg? Nå, det er alligevel ikke koldt, selvom det er vinter, vel? Så vil jeg lave en tsunami backflip. Jeg gør bare sådan her. Og så og sidste, står du.